Han satte sig ned til vandkanten, og der så han et spejlbillede. Han rejste sig og gik sin vej. Han standsede op. Han følte, at der var noget forandret hos ham. Så gik han hjem til familien. Han samlede familien og drog afsted til nye egne. Og familien blev større og større. Og han følte efterhånden, at han havde magt over alting. Men han måtte ned til vandet igen. For at se spejlbilledet endnu en gang. Men han for hjem igen. Han følte, at der var noget, han ikke havde magt over. Og da han nåede hjem til flokken, sprang han op og ned i træernes kroge, og han råbte og skreg, men ingenting hjalp. Lidt efter lidt faldt der igen ro over flokken. Og ungerne legede tage fat om en kokosnød. Han var efterhånden blevet en gammel dreng, og det var hans børn og børnebørn, der havde taget over. Nu kunne han nyde livet som bedstefar og oldefar. Han følte sig efterhånden træt, som aldrig før. Men han måtte ned til vandet endnu en gang, for at se spejlbilledet fra hans ungdom. Derpå lagde han sig til hvile, og familien har ikke set ham siden. Familien voksede og voksede og blev større og større og fik flere og flere slægtsled. Og de drog ud i verden. Til fremmede egne og slog sig ned. Altså nye skikke og nye vaner, hvor de kom frem. De undersøgte alting.
og brugte tilfældige genstande som redskaber. De undersøgte alverdens ting, om det kunne spises eller være til glæde og nytte på anden vis. Familien blev efterhånden uendelig stor, og den spredte sig til alverdens egne. Men overalt, hvor de nåede frem, havde de i deres bevidsthed spejlbilledet af deres fosterfar med sig.